med at lave dej. Ja, så. Nu skal vi lave den anden dej. Nu skal vi lave Og det er den fra Amo. Ja. Amo. Så skulle du putte det der op i skålen, ikke? Og det er kun vand. Først Lotus, først melet. Der er noget, der rører ud. Ja, det sådan er det. Først op i. På åben for oven. Så går det lidt hurtigere. Og den her, den skal også hvile en halv time. Det skulle vores hjemmelavede dej også. Den har vi lige lavet færdig, så den har vi er kommet i køleskabet. Og så mens at de to hviler, så laver vi så de andre to også. Og så laver dem kan vi, de skal ikke hvile, så dem laver vi imens. Og så er det bare at piske sammen til en lækker dej. Nu er vi normalt, når vi plejer at lave sådan nogle færdiglavet herhjemme, så prøver vi altid vaniljesukker eller lidt kardemomme og noget olie i. Bare lige for at pifte dem lidt op. Men fordi jo det er jo en challenge prøvesmagning her i dag, så gør vi intet. Så laver vi dem bare som der står på æskene. Vil du sige noget, Lotus? Nej. Okay. Så nu den laver hun færdig, og så rydder den i køleskabet. Og så vender Lotus tilbage lige om lidt.